Erik Starup, du har inviteret mig herud i din hyggelige lejlighed i Tårnby ved København, og vi skal tale om dine mange år som pianist. Men det kan være, at vi skal begynde med at fastslå, at du er 82 år gammel og stadig aktiv musiker, og det har du været i mere end 60 år. Du har været koncertpianist, akkompagnatør for mange sangere, du har været lærer på det Kongelige Danske Musikkonservatorium, og du er også stadigvæk organist i Kristen Videnskabskirke på Frederiksberg. Det har du været i 59 år. Der har været meget musik i dit liv. Kommer du selv fra en musikalsk familie? Ja, det gør jeg i høj grad. Skal vi gå 260 år tilbage i tiden, så er landsbymusikanten i Ribe, han hedder Johan Frederik Crosby. Og han omtales i mange historier om Ribe. Og han skulle spille, altså, når han kom gæster om natten og alt muligt andet, og han beklagede sig over den kommunale lejlighed, han havde, hvor der var hul i taget, der regnede. Det kan man læse i bøger om Ribe. Og da han døde, så arvede hans søn, der hed det samme, Johan Frederik Crosby, embedet, altså som landsbymusikant. Han kunne spille fløjte og forskellige andre ting. Sådan en rigtig landsbymusikant. Den anden generations datter blev gift ind i familien Starup, der stammer helt tilbage fra Vadehavet i Ribe. Og på den måde er musikken altså kommet ind. Efter den tid, så er 33% af slægten Starup har været beskæftiget med musik. Først og fremmest selvfølgelig orgelbyggerfirmaet I. Starup og søn, som har bygget orgel over de allerfleste orgelerne i de allerfleste kirker i danske kirker her. Hvad med dine egne forældre? Ja, mine forældre, de var ikke egentlig musikalske, det kan man ikke sige. Men min far var altså medlem af slægten Starup, ikke? Men altså en af dem, som ikke havde arvet musikken. Kan man sige sådan. Hvordan kom du så til at spille klaver? Det viste sig meget hurtigt, at vi havde jo altså et klaver. Og det viste sig meget hurtigt, at jeg satte mig hen til klaveret allerede som 5, 6, 7 år. Og jeg var meget hurtigt spille. Og jeg fik så undervisning her i Kastrup. Og kan godt være omkendt at sige, at jeg meget hurtigt kom til at spille alt muligt. Og altså var glødende interesseret i musik. Hvem besluttede sig, at du skulle på konservatoriet? Det gjorde jeg selv. Så dengang, det kan ikke beskrives, det er noget, I slet ikke kan sætte jer ind i. Der var en enorm arbejdsløshed. Uden understøttelse. Man ejede ikke penge, og jeg ejede heller ikke en øre, selvfølgelig. Men jeg kan godt fortælle jer, at jeg er meget interesseret i havet. Og jeg søgte at komme ind som skibsdreng i ØK og sejle med rundt. Og der var altså helt, der blev sagt nej med det samme. Der blev sagt nej til alt. Og da jeg, altså musik var min store interesse, så tænkte jeg, at nu vil jeg hellere til at prøve at komme ind på konservatoriet. Og så gik jeg altså til optagelsesprøve i september måned 25, og der var jeg 16 år gammel. Jeg gik til optagelsesprøve, det der hedder den 3 måneders forskole. Og der var det altså, at jeg kom ind i et værelse, hvor der stod 2 flyler. Og det var i dengang Holger Møller flyler. Modsætning til nu, hvor det er Steinway flyler. Og der gik jeg altså en pianistinde rundt og skulle hjælpe mig til rette. Og jeg genkendte hende med det samme. Det var hende, der dengang hed Kongelig Hofpianistinde, Johanne Stockmar. Og jeg var selvfølgelig meget imponeret af det hele. Havde du hørt hende spille? Jeg har hørt hende spille flere gange, ja. Jeg røg til koncerter, når jeg havde lidt penge til det. Jeg spillede ved min optagelsesprøve Beethovens første sonate i F-mol, opus 2 nummer 1, samt Chopins anden scherzo i B-mol. Det er 2 store værker at spille. Og da jeg var færdig, jeg vil lige bemærke altså, at der sad, 2 fløjdøre var åbne, og bagved der sad tre herrer, hvor jeg genkendte de 2. Den ene, det var konservatoriets daværende leder, Anton Svendsen, violinprofessoren Anton Svendsen, og den anden var Carl Nielsen. Det var så meget, meget imponerende for mig at se 2 så berømte musikpersonligheder. Da jeg spillede, så var der en af dem, der rejste sig, og det var Carl Nielsen. Når han gik ud til mig, ind til mig og sagde, må jeg se dine hænder? Jeg kan huske det temmelig overret. Han følte på mine hænder, så sagde han, ja, du er også gode hænder, så du skal nok blive til noget. Hvordan var den daglige omgangsform eller omgangstone på konservatoriet? Konservatoriet, det var, man var meget lykkelig for at gå på konservatoriet. Du har fortalt mig om en julefest. Julefesten, ja. Det var 1929. Der havde vi altså, der havde en af Rudolf Simonsens geniale opfindelse var i det, der hed den store eksamen. Og det var første år, det var 1929. Og der var vi en 6-7 stykker, der gik op. Og deriblandt var altså Herman D. Koppel og jeg. Jeg tror, vi er de eneste, der er tilbage af den gruppe. Til julefesten, det var 1929, det var en festlig oplevelse, og den var fuldkommen improviserende i alle mulige retninger. Vi var 3 elever, der skulle være censorer, og lærerne skulle til optagelsesprøve. Og de skulle klæde sig ud som ganske unge eller som drenge. Der var i øvrigt ingen kvinder med til optagelsesprøve, må jeg sige. Det var kun mandlige lærere. Jeg husker først selvfølgelig min egen lærer, Christian Christiansen. Han var høj og tynd, og så havde en kæmpe stor budnæse.
Det vil sige, at han lignede de tegninger, man kender af Paganini, den store violinvirtuos. Og han var klædt ud efter de tegninger, man kender af Paganini. Og han kom ind på tribunen med en violin under armen, i klædt drengetøj. Nå, Christian, hvad skal du så op i? Ja, jeg skal selvfølgelig op i violin. Nå, hvad vil du spille? Jeg vil spille et stykke, der hedder Cavatine af Raff. Nå, men så spil for os, så skal vi nok sige, hvad du kan. Så spillede han Cavatine af Raff med bunker af falske toner. Og så sagde jeg til ham, det er godt, Christian, du er optaget. Holger Lund Christiansen, far til flere kendte danske musikere nu, han kom cyklen op på en gammel rådden cykel, op igennem eleverne, altså den gang, der er på konservatoriet i festsalen. Der kastede han cyklen og gik op på tribunen og sagde, jeg skal til optagelsesprøve. Jeg kan bare ikke huske, hvad han ville op i. Men der var altså to, som vakte meget stor begejstring. Det var Haraldur Sigurdsson, den daværende formand for klavergruppen, og Carl Nielsen. Haraldur Sigurdsson, der var lille og tynd, han havde klædt sig ganske særligt ud med ganske korte bukser og en meget, meget stram trøje, det vil sige, han fyldte næsten ingenting på tribunen. Så satte han sig på en stol og åbnede munden og sagde ikke et ord. Og mit alt var improviseret, som jeg siger, hvad skal vi da spørge ham om? Han sagde ikke et ord. Hvad vil du op i? Ja, så sagde han altså lige, jeg skal op i hørelære. Nå, og vi prøvede alt. Hvad er det her? Er det dur? Er det mol? Og mange, mange andre ting, Carl Nielsen svarede ikke et ord. Så endelig, hvad skal vi? Sigurdsson, ja, sagde ikke et ord. Så tænkte vi til sidst, hvad skal vi da finde på? Så gik vi hen til flyet og slog et D og et A'en, altså en kvint. Og sagde, kan du ikke, eller Haraldur, kan du ikke høre, hvad er det nu for et interval, vi slår an? Så åbnede han pludselig munden og råbte, det er en ottendel. Det er godt, Haraldur, du er optaget. Men så kom altså et stort øjeblik, hvor Carl Nielsen skulle til optagelsesprøve. Alle var spændt på, hvordan han så ud. Han kom så ind ad døren, i klædt drengetøj og med en kæmpe stor tromme spændt på maven. Nå, Carl, hvad skal du op i? Ja, jeg skal selvfølgelig op i stortrumme. Nå, men så må du altså spille et stykke for os. Ja, det skal jeg gøre. Og så begyndte han. 1, 2, 3, 4, 5, og han blev ved at tælle. Og jeg synes, så vidt jeg husker, kom han helt op i cirka 80 slag. Så slog han et kanonslag på stortrummen, og så begyndte han forfra. 1, 2, 3, talte det samme høje tal, og slog igen et kæmpe slag. Så sagde vi, ja tak, nu er det nok, Carl. Du er optaget med stortrumme på konservatoriet. Det lyder som om, der har været en meget afslappet atmosfære på konservatoriet. Ja, det var der fuldstændig. Altså, den julefest var eventyrlig morsom. Men jeg bliver nødt til at sige, at når man omtaler den tid nu, så er der mange, der omtaler Carl Nielsen som konservatoriets diktator. Men jeg vil sige, at han var altid venlig, hjælpsom over for både elever og lærere, altså, og alle vi unge var meget glade for at være. Det kedelige ved det, det var jo altså det, at samtlige lærere, de lå på knæ for Carl Nielsen. Først og fremmest min egen lærer, Christian Christiansen, senere direktør, altså en fremragende pianist og senere direktør for konservatoriet, og så konservatoriets egentlige leder, ham der sørgede for faktisk alt, og det var pianisten Rudolf Simonsen. Og begge de to, de var jo fuldkommen betaget af Carl Nielsen og Carl Nielsen politik. Men Rudolf Simonsen, som jeg altså sagde, var den egentlige leder af konservatoriet, og som var en fremragende leder, arrangerede en masse nye, udmærkede ting. Han arrangerede engang noget, der hed musikkundskab. Og det betyder, at vi var et halvt hundrede elever, der samlede i et af konservatoriets større lokaler. Og så sad Rudolf Simonsen med flyglet og gennemgik forskellige værker. Og det gjorde han jo aldeles fantastisk. Men der må jeg jo igen sige, at han hovedsageligt beskæftigede sig med visse komponister. Og det var altså, som jeg har nævnt, hans favoritter. Aldrig nogensinde under disse timer har jeg hørt ham gennemgå eller altid som altså nævne komponister som Chopin, Debussy, Ravel, som jeg allerede dengang selv var meget begejstret for. Og med stor beundring for Carl Nielsen kan jeg fortælle en meget mærkelig bemærkning, som jeg kan huske fra de timer i musikkundskab. Efter Brahms er der jo ikke skrevet én symfoni af betydning, før Carl Nielsen kommer. Det var Rudolf Simonsen. Det var Rudolf Simonsens ord til os i det der. Og for min egen lærer, klaverlæreren Christian Christiansen, der var det jo næsten det samme. Og der var altså bestemte komponister, som jeg ikke måtte spille. Hvad var det for nogen? Det var altså Liszt. Jeg ville gerne have spillet Dvorak's slaviske danser firehændige, men jeg måtte absolut ikke spille Dvorak. Altså da jeg kom ind på konservatoriet, der gav Christian Christiansen en koncert. Christian Christiansen var dengang altså meget højt anset pianist. Jeg kan huske programmet. Han spillede først Beethovens sonate op. 7 i S-dur. Så spillede han Carl Nielsen's Jaconen, så spillede han Stravinskis klaversonate,
og så stod jeg nær med en transkription af Bachs Orgel prelude med fuga i S-dur, den med den såkaldte trippelfuga. Og der ville vi mærke, at han spillede altså Carl Nielsen Chaconne. Og da jeg gik til spil hos ham, så fortalte han selvfølgelig, at han arbejdede meget med Carl Nielsen selv. Nu er Dorten jo i D-mål, men slutningen går i D-dur. Og den kan madligt opfattes impressionistisk. Og når man hører mange spille den nu, så bruger man det meget pedal. Christian Christiansen havde Carl Nielsen fået besked på, du må ikke røre pedalen, når du går i D-dur. Så bliver det impressionistisk. Det vil jeg ikke have. Det synes jeg er vigtigt. Christian Christiansen er eller var, som du siger, en af de mest fremtrædende pianister i tiden. Og han var så din lærer. Var han god lærer, synes du? Ja, det var han. Men jeg må desværre sige, altså, da jeg senere kom til Edwin Fischer, så blev musikken altså åbnet på en helt anden måde. Han lærte mig at spille godt og alt muligt andet, men han åbnede sådan ikke rigtigt for musikkens indhold, kan jeg være bekendt at sige til sådan. Men jeg vil også fortælle lidt om suiten opus 45, den såkaldte luciferiske suite. Og der har min lærer fortalt mig, at oprindeligt så stod der jo den luciferiske suite. Det havde Carl Nielsen skrevet på. Det ønskede han jo senere at bestrege, for han ønskede ikke, at det skulle blive programmusik. Og den arbejde, nu var Carl Nielsen jo ikke den store klaverspiller, men Carl Nielsen og Christian Christiansen boede lige nærheden af hinanden. De skulle lige over Stormbroen. Christian Christiansen boede på Nybrogade. Og suiten består af 6 satser. Og da Carl Nielsen havde lavet første sats færdig, så kvartede han altså over Stormbroen. Og så skulle Christian Christiansen spille den for ham. Og så snakkede de om det osv. osv. Og så gik de med alle de 5 første satser. Og Christian Christiansen prøvede hilsen på, hvad skal man sige, altså sige, det der, det er klavermæssigt og så videre og så videre. Og da han så spillet 5. sats, som står i H-mål, så sagde Carl Nielsen, jeg kan ikke blive inspireret til at skrive mere, jeg må slutte nu. Men Christian Christiansen sagde til ham, det må du altså ikke, den sats egner sig ikke til afslutning på suiten. Du må finde på noget. Så gik der et stykke tid, så kom Carl Nielsen og sagde, nu har jeg altså skrevet en finale. Og det står altså i B-dur, meget flot musikstykke. Og på den måde, så var Christian Christiansen altså medvirkende til, at suiten blev til noget. Den findes jo desværre ikke indspillet med Christian Christiansen. Nej, det gør den ikke. Hvis du skulle vælge en pianist, der skulle spille lidt af suiten, hvad ville du så vælge? Altså de 2 pianister, som jeg indspillede af Lidt fremragende, det er jo Arne Skjold Rasmussen og Herman D. Koppel. De ligner egentlig ikke hinanden, der udførende. Jeg synes, det er aldeles fremragende. Der var en dansk sangerinde, som er ganske ukendt, og var ganske ukendt. Hun havde boet 7 år i USA. Kom så tilbage og ringede til mig og spurgte, om jeg kunne arbejde lidt med hende. Hun boede jo i Kastrup. Og det gjorde jeg selvfølgelig. Så sagde hun en dag, at hun kunne meget godt tænke sig at synge nogle sange af Carl Nielsen, for Carl Nielsen. Og hun på en eller anden måde havde ringet til Carl Nielsen, og han havde altså sagt selvfølgelig, at jeg vil gerne høre dem synge. Og så gik vi derud. Men hun var altså ikke den store kunstnerinde, siger jeg udtrykkeligt. Og Carl Nielsen var kritisk over for hende. Blandt andet sagde han altså, at hun havde ikke overholdt hans pauser. Der er et ganske bestemt sted, som diskuteres med nu til dags. Det er i sangen Sænk kun dit hoved, du blomst. I anden sær, værst der. Der er et sted, hvor mange sangere går over, hvor Carl Nielsen har skrevet en pause. Og det kritiserede han, sagde, at den pause skal de overholde. Det ønsker jeg. Men han var altså ikke spor begejstret. Men så gik der noget nogle tid efter, så skete der noget lige modsat. Sangerinden Else Jena, som vi lever endnu, og var den tid, og senere blev en af Danmarks allerstørste sangerinde med danske sange navnlig. Hun skulle synge ved en soiré på konservatoriet, sang af Carl Nielsen. Og selvfølgelig får hun den idé, jeg vil synge sangen fra Carl Nielsen. Og hun sang så en række sange, og hun har altid sunget på sin egen personlige måde, ganske særpræget, og så videre. Og i samme blik, hun havde sunget, så siger hun, det var vist meget forkert alt sammen. Men Carl Nielsen var begejstret. Han sagde, nej, tværtimod. Det er netop sådan, jeg ønsker, at mine sange skal synges. Og nu skal vi ind og have frokost. Vi skal have blødkogt æg, og vi er snart færdige. Hvordan var koncertlivet, da du gik på konservatoriet i København? Jeg vil sige, det var et fantastisk stort jo. Altså, når søndagen kom, der stod altid søndagsannoncer, så lukkede jeg altid søndagsavisen op og læste. Og der kunne stå 2 rækker med koncerter af danske sangere, danske pianister, unge pianister og alt muligt andet. Et væld af koncerter skulle være hele den kommende uge. Det findes jo ikke nu til dags mere. Gik I studerende ofte til koncerter? Ja, det gjorde vi sandelig. Og vi fik jo
vi fik jo lov til, for eksempel i Det Kongelige Teater sendte jo billetter til os, så vi kunne sidde på galleriet og høre prøver og forestillinger på operaforestillinger, også til selve forestillinger, hvis de ikke havde udsolgt, så fik vi straks sendt det. Og koncerter fik vi også, og koncerter var billige dengang. Altså en billet kostede 1,5 kroner, og det kunne vi lige skrabe sammen til, og det gjorde vi altså også. Og vi mødtes tit mange og hørte store pianister. Jeg hørte vel store pianister spille, men jeg kan nævne, de rigtig lever af Franz Liszt. Jeg hørte Moritz Rosenthal spille, Egon Petri. Christian Christiansen, havde han nogen sådan pianistfavoritter, som han for eksempel tog med ind og se, eller som han henviste til? Ja, han var en stor beundrer af Edvin Fischer. Og det er selvfølgelig grunden til, at da jeg nu fik et stort legat, da jeg holdt op på konservatoriet, så var det selvfølgelig grunden til, at jeg skulle spille, søge og komme ind til Edvin Fischer. Og det kommer vi ind til om lidt, ikke sant? Men det var jo Christian Christiansens store favorit. Og det, han navnlig omtalte, det var hans fantastiske anslag. Han sagde, uanset om man spiller fortissimo eller pianissimo, hvad, så er det et guddommeligt anslag, der hele tiden lever. Du oplevede Ravel, da han var i København og gik koncert i slutningen af 20'erne. Ja, 1926, nøjagtigt. Der fandtes dengang, altså 25, 26, 27, en forening, der hed Ny Musik. Jeg vil antage, at den senere blev optaget i Det Unge Tunge og Selskabet, noget af den retning. Der var Christian Christiansen, min lærerformand. I 1926, hvor jeg altså var 40 års elev, så kom det der og sagde til mig, Starp, jeg skal altså opleve noget meget spændende nu. Vi har inviteret den berømte franske komponist Maurice Ravel til at besøge København og spille i foreningen. Og han vil spille firehændigt, og han vil spille sammen med mig. Og jeg har fået sendt nogle noder. Nu kan jeg ikke huske, hvad han spillede. Jeg hørte det selvfølgelig. Men jeg vil anse, at det var det store værk, firehændigt værk, min gåsemor, de skulle spille. Christian Christiansen skulle spille primusstemmen. Han fik sendt noderne. Og han øvede og øvede. Og hvordan øvede han? Ja, det var impressionistisk musik, så han brugte en masse pedal. Så han øvede sig med pedal. Dagen før koncerten, så ankom Ravel, og han skulle altså spille secondo, altså basstemmen. De øvede sig, og så fik Christian Christiansen gjort chok. Det er altid secondoen, der bruger pedalen, og Ravel tog altså også. Men han rørte ikke klaveret pedalen under hele stykket. Alt skulle være afklaret asketisk. Og Christian Christiansen havde det største besvær, for han havde øvet på en helt anden måde. Han måtte jo hjem og øve mange timer, og koncerten gik udmærket. Det var en stor oplevelse at høre de to spille fire. Ja. Vi har faktisk en indspilning, hvor Ravel selv spiller. Ja. Det er en pianorulle, han spiller i valse Nobli Sentimentale. Ja. I 1938 der fik du et legat, som satte dig i stand til at tage til Berlin og studere hos en af tidens allerstørste pianister, Edvin Fischer. Ja, det er helt rigtigt. Det var den store drøm, at komme til at spille hos Edvin Fischer. Og, du havde hørt ham i København? Jeg hørte ham mange gange. Hver gang han kom, så gik jeg selvfølgelig ind og hørte ham, og var fuldstændig betaget af hans spil. Og der skulle man så sende en ansøgning. Man skulle sende nogle aviskritikker, og man skulle sende et program. Og det gjorde jeg så, og jeg fik meget hurtigt brev, at han havde antaget mig. Uden at have hørt mig spille. Og så rejste jeg altså til Potsdam, hvor Edvin Fischer boede dengang. Jeg kan fortælle lidt om, hvordan han boede, og det var fantastisk at besøge ham. Han havde en villa i en lille forstad til Berlin, der hedder Schmargendorf. Og når man kom om formiddagen kl. 9, så sad han altid ude i sin have. Han var meget interesseret i natur, blomster, træer, fortalte om alt, og jeg skulle med rundt og se det hele. Og så inviterede han tilbage på morgenkaffe. Og han var stolt af sin villa, man skulle ind og se den. I stueetagen, der havde han en musikstue, hvor der stod 2 Steinway-flyter. Og så skulle man op på første sal, og man skulle altså ned til det hele. Og der stod Steinway-klaver. Og så skulle man helt op på anden sal, og der havde han så sit grammofonstudie. Selvfølgelig med et meget gammeldags grammofon. Og der skulle man også sidde, og han satte altid nogle plader på, som man skulle spille. Og der må jeg altså sige, dette med hans grammofonindspilninger, de fremhæves jo, og der er mange af dem, der er fuldkommen vidunderlige. Men der er jo også mange, hvor der kommer små fejl, hvor navnet man spiller sammen med sit kammerorkester, så er der jo stor upræcision mange gange. Og når det kommer til de hurtige satser, så er det jo nogle gange meget, meget hurtigt. Og der vil jeg bemærke, at Edvin Fischer var selv meget utilfreds med mange af sine plader. Han spillede dem alligevel, og når han så kom til et sted, hvor det ilede lidt, og altså, så han på os, og så vinkede han, og så rystede han på hovedet og vinkede med den ene hånd. Det skulle man altså overhøre. Så jeg vil altså bemærke, at han altså ikke var tilfreds med sin grammofonplader. En videre havde han jo teknik, radio. Jeg ved, at han engang ved en koncert
blev tilbudt 6.000 kroner, eller svarende til 6.000 danske kroner. Jeg kan ikke huske, hvor det var. Og det er et enormt beløb. Det skal jo ganges med 25 eller 50 eller sådan noget. Hvis man radioen måtte optage den koncert direkte. Men det sagde han nej til. Han havde det her med den røde lampe, der blinkede. Nu holder den lampe at blinke. Nu skal jeg begynde. Så blev han grebet af lammelse, så kunne han ikke begynde at spille. Så han ville altså ikke være med til alle den slags ting. Hvor tit gik du så undervisning hos ham i den periode, du var det, det gik faktisk hver dag. Altså, vi var mange, var vi. Jeg tror, vi var 10 klaverstuderende fra lærernes lande. Og så var der altså tilhører. Der sad tilhører udenom. Der var to flyene, Steinway og et Bechstein-fly, og så kunne vi selv vælge, hvad vi ville spille på. Men vi spillede hver dag. Og vi spillede om formiddagen fra 10 til 12. Så fulgtes vi ad. Det var i Potsdam, og det var i parken der, så fulgte vi hen til et lille konditori, hvor vi alle sammen spiste i 2 timer. Og der var det så morsomt, der havde med Fritz Fischer at gøre, for han var så meget nysgerrig, men altså på en meget, meget personlig, smuk måde. Han gik hen til hver enkelt af os, sad og snakkede. Er du gift? Er du forlovet? Hvad er din far, og hvad er din mor? Og han skulle altså vide alt om os på en virkelig smuk måde. Så det synes jeg var vildt sjovt. Vi kom så på meget nær kontakt med hinanden. Ja, du kom også til at spille med ham privat i hans hjem? Ja, det gjorde jeg. Jeg har spillet sammen med ham i hans hjem. Han havde altså 2 Steinway-flyler, ikke? Og han fik så videre, at jeg spillede den. Og det har jeg selvfølgelig skrevet i det der ansøgning, jeg havde sendt der, som jeg har fortalt om. Og så synes han, det var en god idé, at vi skulle spille Bach Steinway koncert. Og så inviterede han mig uden aften, hvor han havde inviteret nogle venner med. Og så havde vi altså øvet lidt på Steinway koncerten. Og så spillede vi Bach Steinway koncert for hans venner der. Han sad altså med de to flyler, stod ikke ved siden af hinanden, som de sædvanligvis gør. De stod i hver sin ende af hans musikstue. Og jeg sad ved det ene, og han sad ved det andet. Men det var jo en fantastisk sjov og spørg oplevelse at spille Bach Steinway koncert sammen med Edwin Fischer. Samtidig lærte jeg selvfølgelig enormt meget af det. Hvad var det, Edwin Fischer kunne lære dig? Han lærte mig anslag. Og det er det hele drejer sig om. Han blev ved med at sige, at altså, teknik er intet værd, hvis anslaget ikke er i orden. Og så må jeg nævne, at han havde altså selv en række øvelser. Cirka 20 anslagsøvelser. Han kaldte dem ikke fingerøvelser, eller han kaldte dem anslagsøvelser. Og jeg bemærker, at han selv lige så længe han gav koncerter, han døde i 1960, og gav også koncerter efter, at han havde haft en hjerneblødning. Men hver morgen i sit hjem, så satte han til klaveret tidlig om morgenen og spillede alle de anslagsøvelser. Han brugte udtrykket, når jeg spillede den, så er jeg kommet i kontakt med klaveret, og så kan jeg begynde at øve mig på alt det, jeg skal spille ved koncerter og alt muligt andet. Om de øvelser fortalte han jo en morsom historie. Han havde fået den af sin lærer, Martin Krause. Han gik først på konservatoriet i Basel, og så tog han til Berlin, hvor han spillede hos Martin Krause, der var elevalist. Og der må jeg jo ikke bemærke også, at Claudio Arau, som jo lever endnu, er en fremragende pianist. Han var jo plejebarn hos Martin Krause. Og de to, Claudio Arau og Fischer, har jeg bemærket, både set og hørt mange gange, og lagt mærke til deres anslag. Ingen af dem løfter nogensinde hænderne fra tangenterne, og alligevel er anslaget helt vidunderligt. De kaster ikke hænderne op eller noget, og det gælder begge to. Men Edwin Fischer fortalte mig den følgende morsomme historie. Og det var det, at altså, han gik hos Martin Krause, og så sagde han, de øvelser her, det må jeg få ved Martin Krause. Og jeg vil gentage, at det er hans bøj, halvandet år. Og Martin Krause, han har fået dem af Hans von Bülow. Hans von Bülow har fået dem af sin lærer, Franz Liszt. Liszt har fået dem af sin lærer, Carl Tierney. Og så sagde han, og meget morsomt, og smilede humoristisk til os. Og så sagde han, og hvem har Tierney fået dem af? Det han har selvfølgelig fået dem af sin lærer, Beethoven. Og der kan være noget om det, sagde han. For Beethoven er den første, der kunne effektivt bruge pedal. Det kunne Mozart jo ikke, men så derfor er Mozart sådan set meget forskellig fra Beethoven. Vi skal høre Edwin Fischer spille musik af Beethoven, ja. Anden satsen af den 5. klaverkoncert. Ja, med, 5. ja. Ja, med Furtwängler som dirigent. Ja. Hvordan havde du mødt Elsa Jena? Ja, vi gik jo sammen på konservatoriet. Vi er i jævnaldrende og kendte hinanden udmærket fra konservatoriet. Og allerede dengang samarbejdede vi. Og så vil jeg lige bemærke, at jeg blev altså lærer. Jeg blev altså organist i Kristen Videnskabskirke der i 1932. Og det her, der er et indslag i den gudstjeneste, der hedder en solosang. Esina blev så fast ansat i Kristen Videnskabskirke, hvor vi samarbejdede i 40 år.
Og hun synger altså ikke mere nu. Men jeg er stadig organist, og der er kommet en ny solist nu. Det er altså indslag der. Så vi samarbejder jo enormt. Jeg tror altså, vi arbejder trænet og øvet faktisk hver eneste dag. Under krigen var hun jo en af, hvad skal man sige, tidens kendteste sangerinde. Det er med det repertoire, altså ja. De danske sanger ja. Og oratorier sammen. Ja, det var hun. Esine og jeg arbejdede sammen og gav utallige koncerter. Under krigen, altså 2. verdenskrig, der rejste vi rundt i Danmark og rejste ofte med meget stort besvær, for der var jo forskellige store vanskeligheder med togtrafik og alt muligt andet. Og det var en stor glæde at synge og spille, og kun danske værker. Det var jeg altså under krigen. Vi betragtede os som en del af modstandsbevægelsen, og vi talte også med modstandsfolk, der sagde, I gør altså modstandsbevægelsen en stor tjeneste ved at rejse rundt med og arbejde for Danmark. Store og små byer besøgte vi altså, og blev altid modtaget med enorm glæde, og de store busser med gasgeneratorer bagpå, og der var ingen benzin, de fyldte gaderne og strømmede til koncerten, og vi synes, det var en stor, stor oplevelse. Det var også en slags samlingspunkt, disse det var koncerter. Det må man sige, det var. Og det var altså meget, vi rejste altså faktisk hver uge, det vil sige, vi har givet hundredvis af koncerter under krigen. Og når vi for eksempel var, hvad skal jeg sige, det vestlige Jylland, Esiener var født på Mors, og der kom vi selvfølgelig med der, så blev vi altid bedt om, at forhånd blev der skrevet til os, vi ved, at I skal komme. Kunne I tænke jer at komme og spille på det hospital, alderdomshjem eller plejehjem og alt muligt andet? Og det vil altså være en stor oplevelse for, og det gjorde vi selvfølgelig altid. Vi var altid om eftermiddagen til de forskellige steder. Så det medførte en masse ekstra arrangementer? Eller ja, engagementer. Det gjorde det hele tiden. Vi skal høre Else Jena synge, ja. Og det er en plade, jeg har lånt af dig, hvor hun synger Den blå anemone. Ja. Du havde i mange år en helt speciel position i Danmarks Radio. Du var tilkaldet pianist. Ja. Hvordan havde du fået dit job? Ja, jeg har fået, fordi at de synes godt om mine første udsendelser. Først og fremmest selvfølgelig den Mozart-klaverkoncert. Men som akkompagnatør, så må du have akkompagneret et hav. Hav af det. Jeg kunne nævne talrige navne, også berømte navne selvfølgelig, fra alle mulige udlandere, indlandere og alt muligt andet. Jeg har spillet sammen med, jeg kan ikke komme ind på det nu, men det har da været en stor oplevelse for mig. Men der var også nogle gange, hvor du blev tilkaldt uden egentlig at være forberedt på det. Det må man sige. Der var jeg først og fremmest dengang der ved, fra fodboldkampen. Ikke? Og jeg var til fodboldslandskamp i Idrætsparken. Jeg var ansat, at det har været en onsdag eftermiddag, eller onsdag. Nej, ja, det har været onsdag eftermiddag selvfølgelig. Eller søndag eftermiddag, det kan jeg ikke huske nu. Der var propfyldt i Idrætsparken. Og så lyder det pludselig over højtaleren. Pianist Erik Sager blev henvendt sig på politistationen omgående. Politivagten omgående. Og jeg blev rejseslager, for jeg troede selvfølgelig, at der var sket noget frygteligt med min familie eller noget i den retning. Og jeg skyndte mig hen på politivagten. Ja, jeg sagde, at du skal omgående henvende dig på Danmarks Radio. Og så gik jeg hen, gik jeg selvfølgelig øjeblikkeligt på Danmarks Radio. Det har været ved 3-4 tider om eftermiddagen. Og så siger de til mig, jeg starter, den svenske konge er død. Og der skal være en mindeudsendelse kl. 18. Og vi skal have set svensk musik på programmet. Hvad siger du til det? Og så siger jeg, ja, det er udmærket, vi kan tage Esiene også med. Så kan hun synge svenske sange, og jeg kan også godt synge og spille nogle svenske melodier. Vi spillede så fra 18 til 18.30. Jeg ved, hvad Søbens også fortalte mig og sagt noget om det, så vi om til svenske konger. Så det var altså meget, meget pludselig og voldsomt. Men det gik så dels godt, og de var radioen var altså tilfreds med det. Og på den måde skete det jo ofte, at du blev kaldt ind uden varsel i virkeligheden. Ikke? Ja, det gjorde det. Eller at du fik nåderne bare dagen før? Jeg fik nåden dagen før, tit og ofte. Og jeg var navnet én ting. Der er altså, jeg kan godt være bekendt at sige noget mærkeligt. Altså, det var stadig varm kaffe. Han ringede ud og sagde, at der kommer en sanger fra Israel. Han er jo samtidig leder af Israels Radio, og skal være, og han er komponist og sanger. Og jeg har glemt at sætte pianist på. Kunne du tænke dig, at vi sender noget ud til dig? Ja, de kom. Kom om eftermiddagen. Og det var en optagelse, der skulle finde sted. Og så fik jeg noget, så stor staben noget, og det var jo hans egen komposition. Det vil sige, de var håndskrevne. Og meget, meget skødesløst skrevet, der stod en prik der, og noget dernede og alt muligt andet. Der sad hele natten og arbejdede, og jeg tænkte, det der, det kan jeg altså aldrig spille, sagde han så. Men jeg opgav altså ikke. Jeg tog alt noget med en, og han var en frisk fyr, og snakkede og alt muligt andet. Og så videre. Det var altså, siger jeg utryggeligt, hovedsageligt hans egen komposition, han ville synge. Så kom optagelsen,
Og jeg kunne ikke finde ud af at spille. Jeg spillede nogle gange noget fuldstændig skrub forkert, at slå en bad, akkorden der, lade albuen der, osv. Spillede altså med det, hele ret, hele det var optaget. Og så siger han til mig bagefter, hjerteligt tak, unge mand, fordi de, eller hvad, fordi de spillede. Det er min sandt noget af det bedste, jeg har haft som akkompagnatør. Og jeg har spillet fuldstændig skrub forkert gang på gang. Du er stadig organist, og hver søndag så tager du herfra Amager og ind til Frederiksberg for at spille i kirke. Og så underviser du også endnu, selvom du er pensioneret fra konservatoriet, hvor du har været lærer i mange år. 38 år. Har du aldrig tænkt dig at trække dig tilbage? Nej, det vil jeg meget nøde. Jeg spiller faktisk meget endnu, og bliver også, spiller også en hel del. Jeg har for eksempel givet nogle koncerter med her i det sidste par år, eller for et par år siden med Agnes Giebel, verdensberømt tysk sangerinde. Så du vil godt, du vil blive ved? Jeg vil blive ved, så længe jeg kan, ja. Og jeg tror, det går meget godt endnu med at spille. Der kommer mange elever ud hos mig, også mine gamle konservatorieelever, og skal, hvis de skal spille et eller andet sted, så kommer de ud, de vil gerne have jer. Fortæller lidt om, hvad skal vi gøre, hvordan skal vi tage fat på det, og alle mine elever benytter den dag i dag de øvelser, som jeg har fået, skal vi sige, af Beethoven. Thank you.